Årets børnehjælpsdag 2017 var en hyldest til de ca. 11.000 anbragte børn og unge i Danmark. Disse børn og unge bor hos plejefamilier eller på børnehjem. Mange var mødt op i Rådhusparken for at sende 1.000 smukke drømmeballoner til værs sammen med stand-up-komikeren Carsten Green. I hver ballon var en drøm i form af en tegning lavet af børn. Jeg vil gerne sige tak til dem, der står her. Det er Aarhus 2017 Europæisk Kulturhovedstad. Woohoo! Og så vil jeg også gerne sige tak til Børnekulturhuset, som faktisk har stået for at hjælpe med alt muligt og alt muligt gøjl herovre, som vi får lov til at lege med og sådan noget. Også tak til dem. Yay! Og mest af alt tak til jer, som er her, og som er med til at dele det her dejlige budskab. Nu skal vi bare hygge, og nu er der fri leg. Nu må I gerne løbe ud og lege igen. Børnehjælpsdagen er jo et fantastisk gruppe mennesker, som støtter anbragte børn og unge i Danmark, og dem er der desværre mange af. Min drøm er helt sikkert, at vi en dag kommer til at leve en verden, hvor der ikke er behov for børnehjælpsdagen. Men så længe der er det, så er det jo fantastisk, at de er der og får lov til at lave sådan nogle arrangementer. Og drømme er noget af det vigtigste, man kan give til børn. Især sådan nogle anbragte unge. Det er noget med at styrke dem, give dem noget at tro på og noget at arbejde frem imod. Hvis ikke man havde drømme, så havde vi jo stadig siddet i jordhuler, så havde vi ikke haft noget at stræbe efter. Så det her, det er ligesom det er en mulighed for dem for at sat deres tanker ned på, hvad vil de egentlig gerne i fremtiden. Og nu fik jeg lige slået et af børnene i hovedet hernede. Så det er en mega dejlig mulighed. Så får vi sluppet de her drømme. 1.000 drømme her, 1.000 drømme i København. Det er meget symbol til det med, at de ryger bare ud i hele verden. De ryger, vi ved ikke hvorhen, og drømmen kan også flyve alle steder hen. Den skal vi have sendt op i luften, op til flyvemaskinerne. Sådan så det kan være, at den flyver direkte til Kreta først, og så lander den der. Og så, når din drøm den går i opfyldelse, så kan det være, at du møder din ballon igen. Må jeg se din også? Det er bo på en slot. Ja, ej, hvor sejt. Det er trukken af heste, ikke? Ja. Åh, hvor sejt. Sker der noget? Nu gør jeg lige sådan her. Sådan det gør. Nu sætter vi en på her. Så skal du trykke på spidsen her, så skal du trykke nedad som der. Der er skubt herude, så ned. Øj! Det er første gang, vi har fået lov til at være i Aarhus. Jeg håber ikke, det er sidste gang, vi har fået lov til at være i Aarhus. Men det tegner jo allerede godt. Der er smil over det hele på alle folks læber, så alle de balloner, der hvor mange er der her? Lige bag os her er der 1.000 stykker. Er der drømme i dem alle sammen? Der er drømme i dem alle sammen. Så, er det så oceanske børn, som har lavet de her drømme? Det er børn fra, faktisk, børnehjælpsdagen, de støtter børn fra hele Danmark. Så det er sådan, samlet fra hele landet. Der er også nogle i København. Men i øjeblikket er de fuld gang. Ja, det er fuld gang med at få fyldt de sidste drømme i balloner, sådan, så vi kan få alle drømmene med på tur. Der er jo ikke nogen drømme, der er for store, der er heller ikke nogen, der er for små, så de skal alle sammen lige ud på en lille flyvetur. Kom op, og jeg kan se, at Michael han har lykkedes om at fange 3-4 børn allerede.